Goddammit, og så er det endnu en gang tid til at gå ind gennem i A Bird's Story. Det er jo fattig søde spil, hvor at creepy træer følger efter os. Så mærkeligt, som det lyder. Jeg synes faktisk, det er lidt... Okay, jeg kan slet ikke... Nej. Okay, cool. Hvad vi lavede sidste gang naturligvis var, at, at der var den her fugl, der... Fucking Jesus. Hvad nu dog? What? Nå. Træet viser mig en vej. Nu må jeg ikke selv bestemme, hvordan jeg finder hjem. Nu er det træerne, der bestemmer åbenbart. Jamen, elver og ånder, som der taler til mig, og som jeg muligvis også går i klasse med. Hvis I har set den tidligere episode, så vil I forstå den joke. Vis mig vej til dyre... Nå, det er derfor. Ja, præcis, fordi sidste gang nemlig, der den fugl, som der var nede i min taske nemlig. Og som, jeg ved ikke, har brækket vinge, eller hvad det var. Noget, den du i hvert fald. Og nu skal jeg så bare få ham herhen. Men den fugl, han gad mig jo ikke. Så hvorfor skal jeg give ham lige pludselig? I'm a sucker for love, det er derfor. Kan jeg hoppe nu? Det kunne være meget sjovt. Nej, det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke. Okay. Jeg hoppede i vandpytter før jo nemlig. Og så ved jeg det... kan jeg gå over vejen? Jeg skal måske ikke alt for meget rende rundt. Jeg skulle også nødt i brækvingen. I sidste episode så hoppede jeg i vandpytter. Det skulle være meget sjovt, ligesom hvis jeg hoppede i vandpytter med en fugl i tasken samtidig med. Cheap! Åh, nå, du er træet, hvad hedder? Shit! Åh, du blev deprimeret lige pludselig. Men hvor er det så, vi nu er på vej hen? Er det... Jeg tror, det er... Ja, det er her, jeg bor. Min lejlighed. Det er simpelthen for et kæledyr, hvis du ikke må for dine forældre. Der, find en fugl, der bliver angrebet af en badger. Eller hvad din hedder? Jeg kan stadig glemme det. Vaskebørn, det er små dyr. Eller noget, jeg glemmer det her. Og der må ikke være dyr her. Åh. Han har jo ikke den syn. Jamen, hvad gør jeg så? Skal jeg... Ui! Der er tæt på! Okay. Du har heller ikke rynket syg, vel? Er det den samme fucking dude som før? Der ikke tør at klikke på knappen? Hvad er der med dig af bakterier? Altså, come on! Noget siger mig, at du ikke har lyst til en high five, fordi det vil du sikkert også blive sådan for kvalm over eller sådan noget. Goddammit. Nej, fugl, ned med dig! Ham den klammer du, han tog ned, eller... Ja, nu... Sidste gang var det bare, der gik til siden, nu er der ham, der går til siden. Ej, hvor er det sødt. Så fugl, nu skal du se, hvordan det er, jeg bor. Og pas på rotterne, som der nok kommer. Eller er de skræmt væk? De er skræmt væk, nå, okay. Hoj, nej, shit! Hvad vil du? Hvad er du? Jeg har ikke gjort noget. Jeg er ikke nogen fugl! Hvem er du? Jeg kender dig ikke i mit liv. Det er sådan, jeg lyder, når jeg går i panik. Skal jeg lige vide, et år. Ja, første gang jeg var sammen med en pige, det var meget akavet. Hvad? Nej, jeg har ikke gjort noget! Jeg var sødt. Chip. Hvad så? Hvad nu? Hvad sker der? Hvorfor kan jeg ikke... Er lyset? Åh. Ja, jeg ser flot ud med håret, naturligvis. Som om, at jeg ikke lige har battlet med en fucking badger her tidligere i dag. Og hvad står der på siden? Kære Sønneke, hvis du tager dyr med hjem, så aflever vi dig. Og dyret. Så, ja. Og prøv at se sengen nu, den er ret. Så de er altså... forældrene, de hænger altså her omkring. Eller som om de sådan har hængt sig selv eller sådan. Men de hænger ud her omkring, mener jeg. Hvorfor så? Går vi ud på kald... Nu skal vi vel ikke ud på altanen, og så sådan... Så fuld, nu er du fri! Bare falder sådan... fem etager ned og rammer jorden. Ikke der. Lille fugl, yay! Så fuld... Nej, fugl! Nej, fuck! Det var en joke, jeg sagde! Kom tilbage! Ej, hvor er det sødt. Og der hænger min plante, der har lus, og mine underbukser hænger han ikke endnu. Det har jeg nok på. Og fuglen er tørstig. Eller, det er muligt. Jeg går ud fra, den er. Så må jeg hellere give den noget vand. Naturligvis. Således ligger logikken. Men hvordan giver jeg... Hvor er vasken henne? Er det her vasken? Jeg er inde i vasken nu. Jeg er meget bange. Nå, nej, det er en... En stolpe, eller hvad det hedder? Nå, ja, selvfølgelig, vi går ud på vedværelset for at få vand. Selvfølgelig. Og det er sådan en slags lejlighed, sådan ghetto-agtig på en måde, hvor det eneste sted, hvor man kan få vand, det er i, hvad er det?
Det er... det er han. Sorry. Jeg er med, knægt. Rolig. Sådan der. Hvad er du på, jeg har din kasse? Lille skotøjsæske eller sådan, jeg fylder op med børn. Kunne jeg ikke skaffe mig en kop eller sådan noget? Altså, det... Nej, selvfølgelig, vi skal tage skotøjsæsken. Så er fugl, her noget vand. Jeg ved ikke rigtig hvad. Her, spis ved siden af min, min plante Lucifer. Så, drik! Fugl, drik! Skal jeg lede ham over, eller skal jeg bare stå her og tænke på døden, eller hvad? Kom så, fugl! Fugl, drik! Kom så! Nej, okay, det må du selv om. Jo, og så går han ned, og så drikker han. Ah. Igen, det var så lidt. Fucking fugl, mand. Jeg hopper og danser for din skyld. Jesus. Okay, hvad skal jeg nu give mig til? Lektier? Måske, har jeg ikke lektier før? Skal jeg sove? Heller ikke. Tæt på lampen måske? Heller ikke. Nej. Beskeder? Heller ikke. Spis, naturligvis. En meget anden ting, der faktisk er meget sjovt med det her spil, det er, at det er meget simpelt egentlig. Som jeg godt kan lide. Der er de her... Og måske fuglen også er sulten. Selvfølgelig. Det er meget simpelt. Meget ligesom, så gå herhen. Giv mad til fuglen. Og pas på, du ikke falder ud og brækker nakken. Altså sådan en simpel ting, I ved. Apropos falde ud og brække nakken. Hvor er fuglen blevet af? gud. Nej, fugl! Den har accepteret sit liv som lus nu, åbenbart, siden at den har brækket vingen. Ej, hvor er det sødt. Så kom den frem. Hvad er det? Jeg ser dig. Jeg ser dig ikke. Nej, du ser mig ikke. Jo, jeg ser dig! Nej, du ser mig ikke. Jo, jeg kasser! Hvorfor er det anime-manga-agtigt, det her? Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har ikke noget problem med det, men det er sådan... kawaii, eller hvad man kalder det. Jeg ved ikke. Tear up that shit. Yeah. Fuck, jeg brød. Efter at have lavet 8 episoder med Iron Bread, så er jeg sgu glad for nu, at baksen kan rive det fra hinanden. Iron Bread er meget stressende at spille, det er det, jeg mener. Hvor du spiller et franskbrød, som du skal gøre stressfulde ting med. Det lød forkert. Det var ikke meningen. Hvad var det, jeg sagde før? Et eller andet med at falde ned og brække nakken. Jeg kan ikke huske det. Men ligesom det simple spil, som ligesom, igen som der gør, at jeg selv kan kommentere så meget, som jeg har lyst til. Det kan jeg godt lide ved det her spil her. Der er ikke så meget tekst og ting, der forklarer en og sådan noget. Så... Håber også, I er underholdt. Jeg underholder mig selv, stort set. Se. Ret rundt midt om natten, fordi jeg er en fucking badass kid, der er ligeglad med, hvad klokken er. Bitch, hvad ved I? Altså. Så bakker det på døren lige pludselig sådan, Sønneke, er du sover du? Og så løb ned til sengen sådan, ja, jeg sover. Jeg sover, så jeg svarer ikke. Og fuglen drømmer om... spøgelsesfugl. Hvad er med den her verden og rest og alle andre kreaturer af spøgelser? Der er sikkert en større mening med eller sådan noget. Fugl, pas nu på, at du ikke falder ud. Hvad tror du lige i dag, jeg har joket med sådan de sidste 10 minutter eller sådan noget? Og en ving, får du bedre nu? Den prøver. Kan du? Prøv at bask. Nej, okay. Vi prøver igen i morgen. Når han kigger ud af vinduet, han ser den... Det er jo klart, ligesom den sidder fast herop, og så ligesom... hvor er det synd for den. Ja, jeg må hellere give den noget mere vand og noget mere franskbrød. Kraften med et højt vækkeur er også dem ude for at blive vækket. Underboen må finde det meget irriterende med tiden. Så, hvad finder du på, fugl? Hvad så, fugl? Og nu går den indenfor. Gud.
Husk at gøre dine fødder rene, inden du gør. Oh, fuck, jeg troede... What the fuck? Jamen, hyggeligt, men... Sgu også lidt fucking halvfarligt, vil jeg lige sige, altså. Jesus Christ, man. Altså, børn, ikke prøv det derhjemme, skal jeg nok lige sådan lige sige, altså. Så hvad sker der så nu hen? Åh, det er fandme en bred bil, det der. God damn. Got a lot of junk in the trunk, eller hvad man siger. Nej, jeg tror ikke. Nej, I ser det knap så bredt, som jeg gør. Jeg er der på fullscreen nu, så det er fuldstændig, det er lidt bredt ud for mig, så. Hvad så, dame? Du har også et spørgelse. Hvad er et spørgelse, dame? Så hvornår fandt du fuglen? Altså, jeg så den lavede sådan noget Street Fighter sammen med den her badger her. Så gik jeg så ind i det hele, og så... Ja. Meget action er sket. Jo, hvad nu? Hvorfor skal jeg løbe rundt omkring for dig, dame? Altså, Jesus, er det ikke dig, der er alene? Jeg har bare fundet den her fugl her, og... kastede mig selv ud af en altan med den i min taske. Det er ikke sådan, fordi jeg har gjort noget her. Ikke giv mig skylden. Hvad skal jeg nu give dig? Ja, selvfølgelig, jeg skal give dig noget mere, Jesus Christ. Hvornår får jeg så min doktorgrad? Hvad er det, jeg skulle give? Det er en bandage, eller hvad ved jeg? Hvor var det? Det var han. Heller ikke. Hvad er det? Bandage. Nå, er det det, der ligger der? Nope, det var det ikke. Det er der. Jeg tænkte nok, det var derinde. Jeg testede bare jer mennesker for, om I kunne finde det, før jeg gjorde. Det kunne I ikke, fordi det var ikke engang... Hvad helvede var det derinde? Ting. Ja, supplies, selvfølgelig. Her, tag den her. Gør så min fucking fugl rask nu. Så. Kan jeg tage den med hjem i snor nu, eller... Der er bedre nu i hvert fald. Det er en fugl. Hold øje med det sted her. Kig til mig igen om 8 dage eller et eller andet. Tag din taske, fuck helvede. Men skal jeg fugle med hjem? Det skal jeg vel. Eller skal det? Hvad skal jeg gøre? Jeg skal ikke have fugl med hjem. Eller skal jeg... den har forbinding om armen. Ej, hvor sødt. Så fugl. Der får vi lige et bur til dig, naturligvis. Men nej, fuglen er en crime writer. Og den siger, jeg har ikke brug for et bur. Jeg skal ikke spærres ind nogen sted. Jeg går med drengen hjem. Hvor lagde jeg nu det bur? Nå ja. Der ved siden af, ude i midt det hele. Jeg må hellere kigge efter det stadig. Og så kommer det ud. Og så, nej, hvem er det, der har stjålet min patient? Og hvorfor går hun så seriøst andet omkring det? Kom tilbage! Nej, han tilhører sammen med mig! Vi har fundet et bånd af kærlighed! Du kan ikke strive os fra hinanden! Men jeg forstår ikke, hvorfor hun går så seriøst op i det, fordi det er den her random knæk, der kommer her og sådan, jeg har en fugl, den er brækket. Og så... ja, den knækket midt over, stort set. Og så, vi gør den lige... Ja, sådan, hold den lige ned, så giv den noget sprøjtning, og så bind den fast med noget indbinding, og så... Ja, den skal være her et par dage og så videre, så sådan, nej, det er min fugl, og sådan, nej, jeg har lige brugt bandage på den, er jo klar, hvor dyrt det er. Jeg tror ikke, bandage er særlig dyrt, men I forstår godt, hvad jeg mener. Så. Tager sig nu ved siden af det døende træ, jamen det er meget romantisk, ja. Nå, så vågner vi her, okay, cool. Hvordan helvede er jeg endt her? Hvordan helvede er jeg endt her? Hvordan helvede, jeg... teleporterer mig bare frem og tilbage, Jesus Christ. Og nu er det bare ingen kærlighed længere. Det startede ud sådan lidt med, jeg skal nok tage mig der. Her tage noget brød. Nu er det bare sådan, come on. Tag noget brød. Ses i morgen. Jesus Christ. Elev, jeg holder fucking øje med dig nu. Hvad har du tænkt at gøre nu, elev, der sidder og bliver mere interesseret? Har du tænkt at tage min fugl nu og kaste den efter læreren? Jamen... Knæk, det er en fugl, du kan ikke...
Jeg skal. Ja, det er en fugl, du kan... Hvad havde du regnet med, Knæk? Du kan ikke... Fuglen kan jo for helvede kaste den tilbage igen, jo. Altså, Jesus. Jeg skal bare lige se, om der var der, der styrer. Fugl, kom tilbage her. Giv mig den der. Først var det en af mine fellow klassekammerater. Nu er det dig, fugl. Hvorfor vil den her verden ikke bare lade mig lave papirstryg i fred? Og hvem er det, der har sat alle deres ting her? Jesus Christ, men jamen altså... Taler om ikke har råd til en bolig. Jamen altså, så slår vi os bare ned ud i skoven, naturligvis. Men flod omkring os. Og så er vi hjemme her. Ja, jeg vidste godt, det var herhjemme, men mindst stadig. Nu havde jeg lige den der joke i hovedet, ikke? Og så ville jeg lige se den højt. Jeg ikke dømmer det her. Men du regnede det indenfor. Igen, hvad så er det? Logik. Og nu har jeg bare blyen med. Yay. Det kunne jeg lære fra før. Altid have en bare bly med dig. For du ved aldrig, hvornår at... Du skal give lige ly til din fugl med en brækket arm. Og nu har vi vandpytter igen. Mit yndlings. Og hvem kan hoppe mest i vandpytter? Ja, det kan jeg. Ha, fuck dig, fugl. Fuck dig, fugl. Ha, prøv at se mig. Ha, jeg er vandpythopningsmesteren. Ha, hvad ved du? Jeg har været verdensmester i vandpytningshop. Og du kan ikke måle dig med mig. Prøv at se. Ha. Oh, fuck, så bliver jeg syg. Ikke med vilje. Ej, hvor det er sødt. De får rent faktisk sådan et bånd med hinanden, kan man sige. Her kan du rip. Her, fugl. Yay. Kast tilbage, fugl. Kom så. Du kan gøre det, fugl. Nej, for helvede, fugl. Kom on. Ikke. Oh, i dag. Surferfugl. Se, et øje plus snakke er lige med mig, min fugl. Fuck ja, mennesker, jeg er interessant. Jeg ved ikke. Nej, nu er min fugl væk. Hvor blev min fugl nu af? Knægt, har du set min fugl? Fucking knægt. Oh, fuck, nu er jeg på vejen lige pludselig. Isbil. Cool. Okay, der er min fugl. Og der ender det over. Hey. Ej, hvor er det sødt det her egentlig, altså. Jeg ved godt, at jeg snakker meget pis og laver jokes, og han stjal det hele mit is der i dag. Men jeg synes bare, det er meget sødt med det her bånd, kan man sige, der er mellem den her knægt og fuglen faktisk. Man lærer lidt af det sådan hen ad vejen faktisk. Nu er det selvfølgelig efter enderne, selvfølgelig. Hey, vent på mig! Vent på mig! Rap for helvede! Og hvad er så spøgelsesmennesker? nu... Ja, er det en fugl? Ja, det er en fugl. Hvad ved du? Du har måske en kat derhjemme, jeg er en fucking fugl, hvad ved du? Sådan der, ja, det er det, jeg mente. Er fuglen så på den anden side, eller? Og nu snakker alle mennesker om os. Prøv lige at se os, hvad vi kan! Og fuglen tiltrækker opmærksomhed. Fordi der er ikke nogen, der gad være med mig før. Og nu takker der fuglen, så har jeg fået venner. Men hvem tør at være min ven? Det gør spøgelsesdreng nummer 3, naturligvis. Fordi nummer 2 og nummer 1 er andre steder. Og nu er vi på månen. Ja, vi er på månen. Og tilbage til det døende træ igen. Vi hopper meget frem og tilbage, synes jeg egentlig. Sådan bogstaveligt talt hopper frem og tilbage. Først i vandpytter. Derefter på månen. Det er sådan... Kontekst, mener jeg. Så, hvad sker der nu? Og nu har vi så småt lært at kunne give papirsfly til hinanden. Hvor det er sødt. Hvor det er sødt. Nå, er klokken ved at være lidt... Jeg tror klokken er så småt ved at være lidt værd. Jeg tror faktisk nu har vi fundet et... Nu har vi fået et stille og roligt bånd med... Kristus, jeg tror faktisk, at vi er allerede halvvejs gennem spillet. I dag. Jamen, jeg fik faktisk at vide, at det var et kort spil, men altså det... Ja, episode nummer 2, vi er allerede halvvejs. Godt lavet. Så jeg tror, jeg vil stoppe den video her. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber virkelig, I kan lide det her spil lige så meget, som jeg kan. For jeg synes virkelig, det er rigtig sødt. Og jeg får... Det giver mig friheden til at sige alt det pis, som jeg nu kan sige. Så det er en af grunden til, hvorfor jeg godt kan lide spillet. Fordi at jeg altid godt kan lide at høre mig selv snakke. Så håber, I kan lide videoen. Og så ses vi bare altid igen i næste gang. Manus.